kommet igennem den her eventyrlige skov og komme ud, igennem hullet ud af det store træ og er egentlig på vej tilbage mod Pilion. Det er tidlig formiddag. Røgfeldskoven viser sig fra sin pæne side med et lavt hængende lys, der ligesom slår ind fra en skyfri himmel og oplyser skoven i al dens flor. Jeg vil godt have alle sammen til at rulle et acrobatics check. Det er jeg rigtig god til. Oj! Tobbe, nu kommer der sgu noget, du bør være god til. Acrobatics. Plus 10. Ja. 20. Sejt, jeg var ud fra det. 19. 17. 19-17. Jeg rullede rigtig godt, den kommer. 20. 3, det er nok. 16. Det er meget passende, det er dig, der er totalt fejler på det her. 20. 17. 17. Og jeg havde 20. Jeg har sådan set dexterity 13, så ikke fordi jeg er totalt elendig til det, men en lille tor hjælper jo ikke meget på det. Jeg må hele tiden at give en... Men det er 4 år. Jeg tror ikke, du kan redde en træer. Nej, det er ikke sikkert. Men jeg tror også, man skal sige det, før man slår. Jeg tror ikke, det går 5 minutter efter. Hvorfor kan man ikke få en spell, der virker retroaktivt? Men det er ligesom det, der gør guidance genialt, at man, hvis man er god til det, så bruger man bare hele tiden. Men det er jeg ikke. Det er sådan lidt, jeg synes, jeg husker det. Genialt ved guidance, at man skal My main weakness. Er trætte, til trods for, at det er tidlig formiddag, og på vej hjem. Der kommer I igennem et område, som det må man det går vi udenom. Det vil vi gerne udenom. er lidt tættere bevokset med svampe, men også alle de her. Det må du gerne spise, når de er farver. Det er fugt smag. Jeg høster dem, og enten så spiser vi dem, eller så... Skal vi også huske til gode hjemme? Hvad siger du? Ja, vi skal have nogle af de der levende svampe. Nå ja, for fanden, Rune, dem vil vi gerne gå og lede efter. De der løbefangede folk, men de var alle vejen. Nå for helvede, hvad er det så, hun efterspørger? Hun spurgte bare om svampe. Hun har efterspurgt... De der svampe. Har I hørt om det? Hvad? Hun har efterspurgt et produkt af svampene. Nej, hun sagde bare svampe. Svampe? Er det min? Hun sagde bare svampe, så vidt jeg husker. Ja, det er nogle bestemte svampe. Tak med, at I kommer igennem det her område, så Sylvaris, du går lidt i dine egne tanker. Der er meget, der har skulle dokumenteres ned i din magiske notesbog. Det, der sker, det er, at du falder over den her gren. Du går ligesom bagerst i, eller du går forrest i gruppen, og falder over den her træstamme og lander ned over træstammen. Det er måske ikke det slemme, men lige foran træstammen, der er der en af de her levende røgfeldsvampe, som du lander ned på og maser. Ikke den der. Altså, du tager lidt ufrivilligt livet af den her svamp her, som du falder ned over og får mast fuldstændig flad. Og den frigiver sådan en lille... Og så sådan en støvsky, der spreder sig med de her sporer ud. Hvordan reagerer du efter? Det er ligesom at angribe sådan en kylling i Zelda. Kommer der landet over på den her svamp. Rejser sig op så hurtigt han kan og bare står og børster panisk det der jord og støv af sig. Det skulle du bare aldrig have gjort. Celise holder vejret intensivt. Tag en stor dyb indånding af svampespor. Du væltede. Var der nogen, der så det? Nej, det var der vist ikke. Du børster dig af og gør egentlig klar til at gå videre. Men inden du når at tænke særlig meget, så er der ligesom sådan en brise, der ligesom løber hen over landskabet. Og lige pludselig står der foran jer den her. Wow! Øj, det er sådan en Ronin-svamp. Wow. Det... Den kan man kommunikere med. Er der en eller to? Hvorfor det er bare, der er en. Det er bare for, at I lige havde sådan, lige ved lidt tættere på at kigge på den.
Har vi noget, der minder om den? Jeg tænker... egentlig godt. Er der nogen, der har taget en gigantisk malet svamp med? Rune, er den medium? Hvor stor er den? Den er medium. Er den medium? Jeg kunne godt tænke mig, at de alle sammen startede herovre, ligesom at... Nej, vi går den vej fra. Jeg går ligesom den her Okay. igennem her. Rune, det der. Ja, du står bare Ham for. har en stor sav. Bare sæt Det var den dig, på. Sofie. Og den er nice, den her. Men den her svamp her, den ligner ikke noget, I tidligere har set, og den står ligesom med det her katana-sværd ved sin side og kigger direkte Altså, jeg synes, på den er dig, god, den der. Sylvain. Og den her døde svamp, som du ufrivilligt har taget livet af. Undskyld, det var ikke med vilje. Jeg snublede. Ingen reaktion. Lad os bare gå videre. Vi er venner af naturen. Vi er bare for at komme... Vi skal bare tilbage til Pillion. Kommer det fra til ligesom bagved. Ja. Heller ikke nogen reaktion på den her svamp. Den afventer jeg ikke. Jeg rejser mig op og begynder forsigtigt at bakke lidt tilbage. Okay. Jeg bytter plads med... Du bliver plads. Sylvain, I det du begynder... kan vi samle den der? Jeg vil gerne... Jeg bruger al min wisdom. Jeg tænker, svampe de Er det lever en af døde ressource? ting, og så tømmer jeg det der sabeltiger. Kødsnask ud på jorden, der var den døde, så sådan... Som en offergave. Ja, en form for sådan der. I det du begynder Jeg at vil bevæge dig rigtig væk, gerne have det. Sylvain, der ser du hånden på det her katanasværd, der lige løfter det op sådan. Så står jeg stille. Så stopper jeg. Lige der vil jeg gerne tømme mad. Kødhærk ud. Jeg kigger over på Fortuna. Jeg vil gerne sneak. Kan jeg sneak? Og det der forsøg på ligesom at, der bare... Det kan jeg nok ikke. Jo, det kan godt være, han Der er en kan. svamp, som lige er blevet aflivet, og nu står der en og hælder kød udover. Det er nok til, at den her svamp, den angriber. For helvede. Men Altså, Toppe spørger, om han må lave sneak inden. Det kan jeg nok ikke. Det tænker jeg... det er prøve. Altså, når jeg falder, det er og der kommer irritation. den der, så er det Tænk det, på, han gør. ligegyldigt hvad der sker, så Prøv glemmer lige Toppe. Rul lidt sted. Rul lidt sted. Det er altså noget, du bør kunne finde ud af. Kom nu. Ja. 21. Så, okay. Du Du er væk. tror, du er gemt. Fantastisk. Det er det. Der, hvor du står. Godt. Og så starter kampen. Og det, der faktisk sker i starten af kampen, det er, at den her, svamp her, den løfter ligesom den anden hånd, og så ser I, og jeg skal bruge 3 minions mere. Hvorfor type? Svampe? Ja, sådan svampagtige, små svampe. Dem har du Jeg masser kan af. skaffe goblinger, hvis det er. Ja, det Godt, må det være kan være ret fint. godt. Det kunne være rigtig godt. I er jo lidt en svamp, er det ikke? Jo, det Det er er, altså, orker er jo faktisk Det er jo det. i nogle kulturer i hvert fald. Det I ser, det er nogle af de her svampe, som er over det hele i Røgfældsskoven. Der er 3 af dem, der ligesom hæver en lille smule op, og så begynder de ligesom at pulsere som sådan små tikkende bomber, og løber bare imod jer. Jo. Hun har holdt initiativ. Toppe, nu slår du noget bedre initiativ, end du plejer. Og så Jeg er faktisk god Nå, det er faktisk Toppe er det er mig. Ja, det er dig. Men jeg kan prøve at slå et for dig. Så skal vi have nogen ned og have en pizza. Hvor lang tid er der gået, Rune? Jeg vil gerne hente. Fra I er fra hvad? Fra vores sidste encounter. Fra jeres short rest. Vi er ikke short rest. I er ikke short rest. Nej. Du sagde, det var en times gang. Der var en halv time, så det er cirka 40-50 minutter. Okay, så har jeg stadig Saloons Viper kørende. Der er ikke... Det er nice. noget. Det er faktisk... Det betyder rigtig meget, at han sagde 40-50 minutter. Ja, altså Var 40 det en minutter. time? Ja, det var en time Ja, uden concentration. Den er lækker. Det var noget Ja, det er Og de står, svampe. jeg stod ikke meget længere. Jeg ved ikke, hvor de spawner henne. Altså, Jo, de er ikke helt ude. Jeg ved ikke, hvor de spawner henne, de der. Så er der derovre. Rune, hvor spawner de der